sukker, krydderier og masser af sødsager. Det var de ingredienser, professor Otonium brugte for at skabe perfekt smukker, men ved et uheld røg der en ukendt væske i en boblenblanding øl. Det var sådan... Kan vi ikke komme til historien for helvede? Så er det hotline! Nej! Jo. Jeg elsker dig, så skændes. Nej, du gør ej! Du hader os. Nej, jeg elsker det. Nej, du hader det, bitch!